Yes, så øvelse nummer 3, som handler om at finde de her kings and queens, og hjælpe dem med deres resultatopgørelse for at finde ud af, hvad fanden der er sket med deres resultatopgørelse. Så har jeg gjort det på den måde, jeg har skrevet ned på min notesblok, for ligesom at gøre det lidt nemmere for mig selv. Og derfor må det blive, at jeg ligesom bare viser dig step for step, hvordan jeg har gjort, og så min svar. Den første, den handler om, ja, hvor meget de variable omkostninger og samlede omkostninger udgør i 2018 og 2019. Og der kan man se, at jeg ligesom har taget de variable omkostninger, deres andre omkostninger, personlige omkostninger og finansielle omkostninger. Og jeg så har heroppe fra nummer 19, eller fra år 2019 og fra år 2018. Og dem har jeg ligesom plusset sammen. Og så har jeg taget og puttet dem herned, så du kan se, at 11 den er deroppe, og 7,5 millioner er for den der. Så har jeg taget omkostningen og divideret og ganget det med 100, og det er så fået til 97,4%, og det er så i 2019. Og det har jeg så gjort det samme med nummer 18, hvor jeg har taget 7,5 millioner og divideret det med 8,1 millioner og ganget det med 100, og det har så fået til 93,1%. Hvor meget de tre omkostningstyper er steget fra 2018 til 19? Næste spørgsmål handler så, de næste omkostningstyper er steget. Der har jeg taget de variable omkostninger, som du ser her, som er 7,0 eller bare 7 millioner med 4,8 millioner. Dem har jeg så minuset og så fået 2,2 millioner. Og den har jeg så puttet herover, divideret den med 4,827 og ganget med 100, og det giver så 46,1%. Omsætningen voksede med fra 18 til 19. Der kan man se her, jeg har taget omsætningen, som er 8,1 millioner, med omsætningen fra 2019, som er 8,3 millioner. Det har jeg minuset, og så har jeg fået 3,2 millioner. Og det har jeg så taget, så jeg har taget 3,2, divideret det med 8,1, gange med 100, og så har jeg så fået 39,56%. 4 er lidt det samme, hvor meget, hvor meget de tre omkostningstyper udgør i procent af omsætning, og det er lidt det samme ala den her, så jeg vil egentlig primært bare putte det samme på, som det var før. Men til spørgsmål 5, så er hvor meget af dækningsgrad udgør i 2018 og 19. Og der kan vi se her 37,69% i 2019, og så i 2018 har den været 40,49%, hvilket ligesom opgør, hvordan at det her er gået bedre i 18, end det har i 19. Hvor meget resultat før skat udgør i procent af omsætningen. Der kan man se, at jeg har taget skat af årets resultat, taget de to og divideret det, og ganget det med 100, og der har jeg så fået 19, det er 1,8%, og så har jeg så fået 4,7%, altså at de har fået mere tilbage i skat i 2018, end de har i 2019. Hvad forklarer årsagen til nedgang i indtjeningen? Jamen det der er med det er jo, at hvis du kigger på nummer 18, så har de fået en god omsætning, hvor man så tydeligt kan se, at de så har brugt nogle af de penge, som de har fået i omsætning, og brugt det på mere personale og mange flere andre eksterne omkostninger, som så gør, at de har brugt flere penge, end de har fået ind, end de gjorde i 2018.